Hej. I dag der skal jeg gøre noget, som er lidt vanskeligt for mig. Jeg skal nemlig lave en præsentation af mig selv. Og et eller andet sted, så kunne jeg godt sige, at det er den fedeste person, jeg nogensinde har mødt og kender osv. Men det er måske ikke hele sandheden. Men hvis I vil se lidt om mig, så kig lige med her. Som rigtig mange af jer ved, så hedder jeg Morten Agersnap og bliver herinde kaldt Morten A. Og bliver også i folkemunden rundt omkring kaldt Snapsen. Og det er nok mest på grund af mit efternavn og ikke så meget fordi jeg drikker snaps, for det gør jeg faktisk slet ikke. Det er et tilnavn, jeg har fået næsten alle de miljøer, jeg har været i. En af min baggrund er jo egentlig fra skimiljøet, hvor jeg har arbejdet i mange, mange år med formidling. Både som instruktør, men også som en, der laver nogle medier engang imellem. Jeg både skriver og har taget billeder og lavet alt muligt for forskellige ski-relaterede virksomheder i Danmark. Og det har været rigtig, rigtig sjovt, og jeg brænder så meget for skiløb og gør det stadigvæk. Jeg er efterhånden blevet en ældre mand, og jeg synes et eller andet sted, det er fedt, at man i min alder stadigvæk kan være helt grebet af det, som man altid har været, nemlig det her skiløb her. Jeg har så over årene kigget efter noget, jeg kunne give mig til om sommeren, og jeg kørte BMX dengang jeg var dreng. Og ikke sådan organiseret, men vi kørte på voldene rundt omkring, hvor jeg boede, til naboernes store fortrydelse, fordi vi slede græsset af, og hækkene forsvandt osv. Men sådan er det jo stadigvæk. Der er jo altid nogen, der klager over, hvor man kører, men det bliver nok aldrig anderledes. For 10-12 år siden, så gik jeg i gang med at køre mountainbike. Og jeg ved ikke, om jeg havde flere for det, men jeg havde jo balance fra skiløb, og jeg havde også en idé om, hvordan man bruger sin krop fra skiløb. Og så havde jeg det her BMX fra gamle dage. De første mange år, der kørte jeg egentlig bare sådan more will than skill, og synes at det var bare fedt at komme ud og hamre til cyklen nedad, og hvis der var alt for mange sving, så gad jeg det ikke. Det skulle bare gå lige ud og stærkt. Men efterhånden så er min interesse for teknikken her også vokset, og jeg er jo ikke blevet verdens bedste, men jeg går der op i det og synes, det er sjovt, og jeg synes også, det er sjovt at formidle det. Så udover at jeg jo kører MTB-TV sammen med drengene, jamen så er jeg jo faktisk ved at sådan gøre en del af min levevej. Eller bygge en del af min levevej op inden for mountainbike også. Og det passer jo rigtig, rigtig godt med skiløbet, fordi at det typisk er den årstid, hvor man ikke står på ski, at man kører mountainbike, eller fleste gør i hvert fald, og hvor der er mest interesse for at komme ud på guidede ture på e-bike, som jeg kører, og undervisning osv. osv. Til MTB-TV havde jeg måske gået og grublet over, men egentlig ikke ret lang tid. Jeg kendte Simon Kvartrup,
sådan lidt perifært. Ikke rigtig godt, men vi snakkede sammen en gang imellem, og en dag så tænkte jeg, ej, det kunne være sjovt at lave det her. Så jeg ringede til ham, og han har så gået og leget med nogle af de samme idéer. Og så mødtes vi og fandt ud af, at det her det var en mega god idé. Og i stedet for sådan en lang proces med at købe udstyr ind og alt muligt, så besluttede vi os for, at vi går sgu bare i gang, og så må vi lære det hen ad vejen. Og jeg kan da også godt se på nogle af de første ting, vi har lavet, at hvis vi skal sige det positivt, så har vi da udviklet os en hel del hen ad vejen, og jeg synes, det bliver bedre og bedre. Men igen, det er jo ikke noget, vi nogensinde har tænkt, at vi skulle tjene penge på eller blive rige på. Det er mest den her formidlingsdel og glæden ved sporten, som vi gerne vil dele med andre, der har drevet det. Og det kommer lidt i etaper. Nogle gange har man travlt med nogle andre ting osv., og så bliver det sat lidt i baggrunden. Især fordi, at der ikke er økonomi i det. Men så er man væk et stykke tid, og så savner man det, og så vil man gerne ud igen. Og Simon og jeg har lige været ude og filme her den anden dag, og det er jo mega fedt, og det er skide sjovt, og vi hygger os med det. Og jeg kan ikke vente med at komme hjem og sætte mig og redigere det. Vi er stadigvæk glade for det og på, og der er ikke noget, der ser ud til, at vi lige bliver træt af det her med det første. Mountainbike for mig, det er jo en fantastisk mulighed for at kombinere gode venskaber og alt det sociale, der hører med der. Og også at komme ud og få fyret noget adrenalin af, og så samtidig nogle fantastiske naturoplevelser. Jeg bor jo her omkring Silkeborg, og man kan jo sige, at naturen her, den er jo for Danmark helt unik med vores kuperede terræn og store skove, søer og så videre. Og det at komme ud her sådan en dag som i dag, som er i november og solen skinner, det giver en så meget energi. Og jeg synes også, den stemning, der er i miljøet herude, når man møder andre, man hilser og så videre, jeg synes, det er helt fantastisk. Og for mig er det virkelig, virkelig nemt. Ikke måske at formidle, men at og ville formidle, fordi jeg synes, de her oplevelser, jeg har, jeg synes, de er så fede, og jeg synes, det skulle være alle ondt at komme ud og køre mountainbike i den fede natur, vi har, ikke bare her i Silkeborg, men i hele landet, og på de fede spor, der efterhånden dukker op alle steder. Det er helt vildt, og i forhold til skiløb, som jeg jo altid har brændt så meget for og har været en stor del af min DNA, jamen så er det her jo lidt det samme, og der begynder at opstå destination, når man kører ud til sporet, ligesom man kører til et skisportssted, og her der har vi det bare helt tæt på, og vi har det hele året. Det er simpelthen, det er uvurderligt for mig. Det er så fedt.
det var fedt. Sådan gad jeg godt at køre, når jeg bliver 48. Noget af det, som jeg egentlig synes har været sådan lidt grænseoverskridende i det her, det er jo, at når vi laver sådan et afsnit som det her, så er vi jo efterhånden op på, at de bliver set over 10.000 gange. Og vi har jo et afsnit, der er set 45.000 gange, tror jeg. Og i starten var det jo ikke noget, vi skænkede en tanke, når man satte sig op foran kameraet. Men nu, der bliver det jo med sådan, jeg vil ikke sige nervøsitet, men man har da en eller anden sådan stolthed og lidt ærekærhed ved at sidde her og bralle op og bræge foran kameraet og skulle fortælle om sine meninger og holdninger omkring ting en gang imellem. Og der er jo en tendens til, hvis man stikker næsen frem, jamen så er der også nogen, der kan hakke i den, og det tænker jeg da meget over, at der måske er. Men jeg kan jo også se inde på vores videoer, at vi får jo på alle videoer mere end 90%, der liker frem for at dislike. Så et eller andet må vi jo gøre til trods for rigtigt. Og man bliver altså, det betyder mere, end man lige tror, når vi får de der likes. Og når folk de hilser på os ude i skoven og kommer og roser os for det, vi gør. Og også i miljøet, gutterne der kommer og siger, ah, det var sgu meget cool det der, eller lave lidt sjov med os, som mange har en tendens til at gøre, fordi, det ved jeg ikke, men sådan er det, og det er fedt, men det synes jeg, det er, man bliver altså stolt af at kunne gøre det her, og at det er lykkedes så godt som det er. Det var ikke længe inden vi har fået 1 million visninger inde på kanalen, og det er da helt vildt, det har vi da aldrig nogensinde drømt om, og det gør da også personligt mig stolt over det. Og jamen, det giver også blod på at udvikle min mountainbike og mig selv som person, når man sådan bliver semi-kendt. Det synes jeg er mega, mega fedt. Så husk også nu her at gå ind og se nogle flere af vores videoer. Jeg har lige lagt den seneste heroppe. Og så husk også at abonnere på os. Så kan I se ikke nødvendigvis kun mig, men også de andre gutter. Vi laver nok også portræt af dem. Og alt det andet, vi går og roder med. Så glæder mig til at se jer ude på sporet. Hej.